Ole! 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 FC Brøndby! FC Brøndby! Hvad er det for noget musik at spille? I slapper hele dagen. Altså, du er i Brøndby, undskyld mig. Det er altså det musik, vi spiller herude. Er det det? Ja. Amatører! Amatører! Hold kæft, det går lige ind i mine ører. Ja, men det er eddermame med også nogle amatører, vi har gang i. Altså, vi vandt over jer sidst, ikke? En enkelt gang! Slap af! Hallo, det var sidste gang. Det var for ret nyligt, så vidt jeg husker. Hjelte. Han gør det så godt, han kan. Ja, men hvem kan, når man bliver skubbet til? Han filmer! Jeg kan slet ikke have, når de filmer på den måde. Du så det, vi så det, vi sidder så tæt på. Prøv at se, hvor lille Myklen er. Han er da så fin, ikke? Ej, jeg synes, han ligner en nar. Nej, han er da så sød. Ej, jeg synes, han ligner en nar. Ej, jeg synes, han er god. Altså, han ligner en eller anden, der er løgn. En huleboer eller et eller andet. Jeg er ikke sikker på, hvad jeg mener, han ligner, men han er i hvert fald ikke længere overhovedet. Ja, det er ikke helt godt. Ej, for helvede, mand! Godt gået! Godt gået, dreng! Det er Martin Retov, du. Og der er Auri. Auri igen. Auri, tak så. Den skal ikke deroppe. Skvat, Mikkel. Fuck ham! Det er Milton. Det er godt at have Milton. Jamen, jeg tænkte også, når jeg skal gå herfra, skal jeg da fandme have mit dress af. Er du så færdig? Nej, er du sindssyg, mand? Du skal bare tage dig sammen og lade mig spille smart. Med flørt på t-shirten. Ja, nej. Hun er ikke så poppet. Nej. Jamen, jeg vidste det jo ikke, og så hun havde lidt rødt hår. Pludselig kom der nogle staverne op, og jeg sagde, ho, og sådan noget. Er du veninde og sådan noget? Næh, veninde med hvem? Vi er veninde med hinanden. Nå, okay, det er ikke noget med jer at gøre, så farvel. Nej. Ja, det er godt! Kom så! Nej, hvor er det godt! Hvor er det godt! Ja! Det var lige ved! Nej, hvor var det godt! Jeg troede lige, det var ved at være. Ja. Og man skal ikke tro, man skal vide. Kamper! Kom så, Kamper! Læg den over! Læg den over! Du har Dalgas! Du har Dalgas, du har Rumbakker! Nej. Du har begge... Nej! Fuck, mand! Hvor var det godt? Nej! Michael Laudrup er deres træner. Hvad, altså helt ærligt. Præcis. Er du ikke sur over det? Nej, slet ikke. Nej, jeg bliver ikke vred over sådan noget. Men jeg synes, det er tjekket. Ingen tvivl om det. Lækkert, ikke? Jo. Nej, han er lækker nok. Nej, det synes jeg ikke. Nej, han er fandme ikke lækker. Dygtig træner. Ja, han er dygtig træner, men han har så kort en pande, så man tænker, hvor bliver intellektet af? Vi må lige se replay her. Se, det zoomer igen. Se lige. Men han gjorde jo ikke noget. Hey, hvad mener du? Det gjorde Vil han du ikke ikke se det, eller hvad er det med dig? Altså, han gjorde jo ikke noget. Altså, han har meget lange ben. Altså, jeg er sikker på, at... der er lange ben. Så lange så færdigt. Hvis det her havde været 70'erne, og de havde gået de der totalt kussekorte shorts, ikke? Så havde alle kvinder siddet og været dybt misundelige på de der ben. Altså, både brune og lange. Kom. Ja, men min lillebror har altså spillet for Brøndby. Jeg er født og opvokset i Brøndby. Nej, så er der halvleg, du. Det er der jo. Nå, skal vi lige lave den der? Her har Emil lort deroppe, ikke? Jo, deroppe. Ja. Det er jer, der skal score her. Du har forstået, at når der er halvleg, så skifter de. Ja, det er også rigtigt. Det skal jeg lige vende mig til. Jeg kan ikke forstå, at Carsten Werge, han kan gøre det. Altså, selvom han holder med frem, er det ikke det, han holder med, Carsten Werge? Nej, det er Per Frimand. Jeg ved ikke, hvem Carsten Werge holder med. Jo, jeg tror, det er sådan noget køgemærke til noget. Men det er jo helt langt ude, så. Peter Møller! Ej! Judas Møller! Godt ramt! Nej, hvor er det vildt! Nej, hvor er det godt reddet! Nej, hvor er det sygt, altså! Ej, hvor er det sygt! Når vi forsøger, så gør vi det eddermame ordentligt. Tak. Hvad fanden skubber han for, mand? Nej! Ej, hvor er det godt! Kom så, Peter Jørgen! Nej, Jørgen! Hvor er det godt! Wow! Hvor er det godt! Wow! Hvor er det godt! Hvor er det godt! Hvor er det godt! Og det er jo pinligt, men jeg synes jo altid, at han hedder Peter Jørgensen. Hold nu kæft, men det var ham, der gjorde det. Hold op. Jeg gider slet ikke. Lige nu, der kan jeg ikke lige tage dig særlig seriøst. Hold nu op, der kan ske ting. Ja. Og det er egentlig meget sødt, at du sidder og